Jeg har aldrig, som mange mennesker, haft sådan en stor vennekreds, hvor man tager 20 mennesker på skiferie eller et eller andet. Der er mange, der dyrker det. Og det har også været fravalg for mit vedkommende, fordi jeg er ikke noget sådan loge-menneske, der trives bedst i så store grupper. Så jeg har koncentreret mig jo meget om at holde sammen på min familie, hvad jeg synes, der er lykkedes godt. Og så passe mit arbejde, og så være glad for det. Og det har jeg. Så har jeg mange bekendte og tenniskammerater. Jeg spiller meget tennis. Og også regerende dobbeltmester i Tisvilde stadigvæk. Så jeg har mange ting, og så læser jeg meget, og jeg driver sport og cykler og gør en masse andre ting, og læser og hører musik. Så jeg har en broget og spændende tilværelse. Og føler ikke, at jeg har foretaget nogle smertelige fravalg. Der er ikke noget, jeg savner og siger, det skulle du altså have gjort. Så når jeg engang stiller træskoene, så kan jeg ikke sige andet end, at det har været sjovt hele vejen igennem.